Så, god mandag. Jeg vil uploade 3 videoer mere med gode råd til unge, der mistrives. Så, og det er svært at give gode råd til andre. Jeg er også 60 år gammel. Jeg giver gode råd til nogen, der er 20 år. Men livet er altså de fleste steder i verden. Der er livet altså et helvede for fattige mennesker. Nede i de der store byer nede i Afrika. Indien og Asien. Sydamerika, hundredvis af kæmpe store byer, millioner, flere hundrede millioner mennesker. Og Mellemamerika her også. Ekstrem kriminalitet. Og varme, så er der mega varmt, og så er der også alt muligt at klamme dyr, store fede edderkopper og slanger og sådan noget. Og alt muligt smyger, der bider og så. Alt muligt insekter. Og lus og fnat, der er alle mulige ulækre sygdomme, tropesygdomme også. De er den der noget, man gør, man på dårlig mave. De fleste sygdomme er noget, man på dårlig mave af tyndskid. Diarré, tyndskid og feber. Og alle mulige og lus og lopper og fnat og edderkopper og slanger og sådan. Så er der 40 grader varmt og sådan, så jeg er pølsikker rejse. Så jeg har det fint her. Jeg har dit æderkop, og jeg har min lejlighed. De er ikke giftige. Det er ikke sådan nogle kæmpe store giftige æderkop, der kommer rundt. Der er der så dernede. Store, fede, ulækre æderkopper, som kommer ind alle steder, fordi man lufter ud. Så. Jamen det er jo så mit liv. Mit liv kunne være helt anderledes, altså fordi jeg er førtidspension. Fordi man er på førtidspension, plus man ikke havde sådan et mega kedeligt liv. Jeg kunne have en der sød kone. Sød kone og en lille fornuftig sådan dieselbil, der kører langt på literen. Jeg kunne også have en lille båd og sådan noget. En billig sejlbåd, hvis havnepladsen ikke koster for mange penge. Jeg kunne også have en campingvogn og sådan noget. Også, hvis man boede i Jylland. Jeg må gerne eje sit eget hus. Så der er nogen, der har et rigtig godt liv også på førtidspension. Deres kone har et arbejde måske. De bor i et lille parcelhus i Jylland. Og har ikke så meget gæld. Der er måske noget gæld i hus. De har ikke sådan noget åndssvagt shoppekredit, som jeg har. Det hedder ikke shop. Jeg vil ikke gå og nævne navn på de der firmaer. Fordi jeg kan risikere, at de må opsige deres kredit, hvis jeg begynder at lave negativ video omkring deres navn og deres produkt. Hvis jeg siger, at deres navn og det er en lortekredit, jamen så bliver finder de nok ud af, hvor jeg bor og hvad jeg hedder, og så opsiger de min kredit. Så nu er jeg ved at betale færdig. Jeg kan godt sige, hvad det er for noget, når jeg er færdig engang. Så det vil jeg ikke gøre nu, fordi jeg skylder dem stadig penge. Så de har mulighed for, de må gerne opsige deres kredit til straks indfrielse, det må de gerne. Der har man skrevet under på, der er en masse betingelser og sådan. De har lov til at opsige deres kredit lige til betaling inden for 30 dage eller sådan. Så det kan jeg jo ikke, jeg har jo ikke 20.000 rør, det er fodretten. Så kommer jeg i akademi og sådan. Så som du ser nu, jeg kan godt komme ud. Jeg kan godt komme ud af det der gæld, men så skal jeg lige fortsætte på måneder endnu. Jeg må lige fortsætte sådan her på måneder, så. Det kan godt være, at jeg har 1.000 kroner mere om måneden til august, men det hjælper mig ikke rigtig noget lige nu. Se det der danskere mændenes paradis i Thailand. Det er mænd som mig på førtidspension, der rejser til Thailand. Ikke til Thailand. Jeg kan ikke snakke med dem, fordi mit trives ikke særlig godt. Jeg har høfeber og stress. Jeg har stress, så det lever med økonomi og sådan noget. Det hedder ikke Thailand, det hedder Thailand. Mine tænder er knækket. Nej, jeg skal ikke gøre det, er sådan nogle mænd som mig på førtidspension. Så tager til Thailand og finder en kone.
fordi de ikke gider at sidde alene som mig. De gider ikke sidde alene resten af deres liv i sådan en lille lejlighed hjemme i Danmark, hvor der er kort og skidt. Det forstår jeg da godt. Så det er da heller ikke lykke. Jeg har ikke nogen familie i Danmark. De har ikke rigtig noget familie i Danmark. Så jeg har heller ikke. Jeg har en der gammel mor, som er 80. Så det kan godt være, at jeg skulle rejse ud, men det bliver ikke Thailand. Så tror jeg, at jeg kan rejse til Polen eller sådan noget, til Østeuropa. Til de baltiske lande, der er ikke så langt væk fra Danmark og sådan noget. Så find mig en kone nede i Polen, nede i Swinovic, så jeg hurtigt kan komme hjem til Danmark, når hun smider mig ud. Når jeg har været i byen og drukket for mange billige polske øl og sådan noget. Så kan jeg tage færgen hjem til Danmark, så vil jeg beholde min lejlighed. Så må få fandt sådan en billig etværelseslejlighed, fordi så har jeg råd til, også hvis jeg skulle bo sådan lidt i udlandet sammen med en dame. Så har jeg en lejlighed hjemme i Danmark også. I baghånden. Så mangler lige at betale 300 kroner i juli her, og så slutningen af ugen kan jeg se, hvor mange YouTube-penge kan jeg nok på torsdag og fredag. Så når det er fredag igen næste weekend, så kan jeg se, hvor meget YouTube-penge der kommer. Der står, hvis 400 kommer helt op til 3.000 kroner, så det er mange penge, mig i hvert fald. Og dem skal jeg jo så gemme, de 3.000, og det er jo så ikke til øl og sådan noget. Så er der vist 3.500 tilbage af min førtidspension, men det er jo ikke sikkert. Jeg ved det jo ikke endnu, før jeg kan se, hvad der bliver trukket, fordi det kan være, at de trækker forkert beløb. Det kan være, at de trækker de der 2.500. Så er altså 2.500 plus måske 3.000 YouTube-penge jo. Så i hvert fald lige få gemt de der 3.000 YouTube-penge til at få betalt til august. Og så må jeg håbe på, at der kommer YouTube-penge der. Jeg skal betale 2x2700. Så faktisk, jeg kan stå her. Til september går det her i 0. Til september kan vi sætte en stor fed streg over det der. Først til september kan vi gøre at sætte en streg over det der. Og sætte en streg over her, også til september der, men det er jo så kun til, jeg køber mig ikke købe på det mere. Det, lige snart jeg køber på den der, så udløser det gebyr 300 kroner og sådan noget, så derfor er det faktisk bedre. Jeg har sådan en ny 30-dages rentefri kredit, som hverken gebyr eller rente og sådan noget. Jeg ikke åbnet en harddisk, men der ligger sådan en harddisk der til 900 kroner her, og det er det, jeg har betalt på 1300 kroner. Men der kan man købe 3 proces, man køber kamera til 2.000 kroner. Så skal jeg betale ca. 700 udbetaling. Og så 2x700 kroner rentefrit. Så man synes, skal lige vente til jeg har lidt flere penge og sådan. Så kunne så gøre det, altså når min YouTube-penge er kommet, måske i slutningen af august, køber man simpelthen sådan et nyt kamera. Jeg ved ikke, om det skal være Osmo Action nummer 3, eller det skal være GoPro 10. Så jeg prøver at købe sådan et Osmo Action nummer 3, det er 100 kroner billigere. Så køber en ny, det så er det version 1, og så er der version 2, og så er der version 3. Der er en version 4 også. På GoPro er de oppe i nummer 12. GoPro Hero nummer 12. Men det er altså også et godt kamera. Det kan nærmest optage over 2 timer. 2 timer i 1080p kvalitet. Med det der 30 frames. Kan optage 2 timer til 50 minutter. Kan optage, så det er rigtig godt. Kan sådan et være godt at fat i. Optage næsten 3 timer bare på en normal opladning. Og så kan man jo sætte sådan en. Så kan man bare sådan en lille powerbank med. Så kan man sådan en lille powerbank med, man kan oplade
Jeg har sådan et powerbank med i lommen og sådan en lang ledning her. Så kan man filme hele dagen. Så. Så det er lidt kedeligt på sengen. Jeg kommer ud med gæld. Det gør jeg med, at der er 20.000 på den her, så jeg kan lynhurtigt, hvis jeg gør det. Det der Mastercard virker nok fint på et værtshus og en café. Man kan ikke have kontanter, men jeg tror, du kan sagtens betale. Man kan også sidde og drikke på café og sidde og betale med det kort. Så det skal du så ikke gøre. Så det kan godt være, at jeg skal bruge den kredit til at købe sådan en kamera der for 2.000 kroner, så bliver det 3x700. Måske det er bedre, jeg bare køber et med samme, så ikke skal de der afkom. Så jeg gør det ikke lige nu, fordi jeg skal også flytte og genhuse. Jeg skal have et par 1.000 kroner i banken også. Fordi jeg skal flytte og genhuses. Så som også stresser mig. Jeg har mest lyst til at smide, men jeg er klar til at smide en flest af mine ting ud. Så smide alt det der ud, der står der. Der er dyner, men der er jo ting, jeg skal bruge. Det er dyner og ting og sær. Men altså, så må jeg altså købe det igen en anden gang. Men altså, jeg prøver ikke lige at smide dyner ud, sådan noget, jeg kan bruge. Så heller der står en masse kasser og ting og sådan noget. Men jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad skal jeg smide ud. Nej, inden jeg smider mit tøj ud, så skal jeg smide alt det andet ud først. Så skal jeg af med alt mange af de ting, der står her på dem. Mit tøj kan jeg bruge til noget, jo. Så jeg har jo smidt, jeg har jo kun snart en tredjedel af de ting, jeg har smidt. Flest af mine ting har jeg smidt ud, jo. Så jeg er ikke klar til at... Jeg er ikke klar til at smide alle mine ting ud. Så jeg vil godt tænke mig at starte sådan helt forfra med meget få ting. Så skal jeg med nogle flere ting. Man kan bare ikke lige overskue nu. Jeg vil ikke smide mine tegneserier ud. Nu mener jeg, skal læse de her. Altså jeg kommer til at sidde resten af mit liv. Kommer til at sidde alene i min lejlighed. Så jeg vil ikke smide de her hæfter ud. Som jeg har købt, jeg tænkte mig at læse dem og putte dem på video. Sådan nogle western tegneserier sådan noget. Så jeg skal også gå mine papirer igennem og sådan noget. Jeg har ikke overskud til det, fordi jeg har fået stress. Jeg har jo smidt alle mine bøger, jeg har smidt ud. Alle de bøger, jeg skulle sidde og læse. Jeg købte og har haft en masse bøger, romaner og sådan noget. Meget er jo smidt ud. Jeg har smidt halvdelen af min... Halvdelen af Anders Sandblad er smidt ud også. Smidt rigtig mange ting er jo smidt ud, og møbler også. Mange møbler er også smidt ud, jo, så. Så jeg er ikke klar til at smide alle mine ting ud. Så jeg har ikke overskud til det nu og sådan noget. Så jeg kan godt gøre det, at stoppe videoen.